vi er nu nået til forlaget Mellemgaard, og der er nye forfattere, og der er også selvbetalende, og der er mange forskellige. Så er sandelig også professionelle, det skal I være klar over, forfattere. Og vi har en rigtig professionel og rigtig god redaktør. Han hedder Jens Lorentzen, og vi skal høre, hvordan det går her med Mellemgaards stand, og hvordan det går på Bogforum i det hele taget. Jens Lorentzen, hvad synes du om at være med her på Bogforum, og hvordan går det for Mellemgaard nu? Jamen, det går forrygende. Vi oplever interesse og salg som aldrig før, og det er helt utroligt. Og der er god stemning i år. Det virker, som om der er endnu flere mennesker, end der plejer, så det er jo herligt. Og vi har mange udgivelser at byde på siden sidst, så vi er glade. Og der vil jeg lige kommentere, faktisk er Mellemgaard det forlag i Danmark, der har flest udgivelser, og det er jo ret imponerende. Og jeg skal måske lige tilføje, at vi er også dem, der udgiver allerflest digtsamlinger, og det er noget, vi er stolte af, for digtene, de kan godt have en lidt trang skæbne nogle gange i den danske forlagsverden, men vi udgiver rigtig mange og har nogle rigtig gode titler med også i år. Det lyder rigtig dejligt, ja. Ikke mindst for os, der godt kan lide poesi. Nemlig, det var det, jeg vidste. Så, og vi elsker også poesien her, og er meget glade for at kunne få noget af de store vækstlag frem, der er i Danmark. Så det er en fornøjelse. Jamen, det lyder jo godt. Ja. Ja. Og jeg tænker, at du godt kunne tænke dig at anbefale et eller andet af jeres store lager i år. Hvad er mest interessant? Jamen altså, nu er vi jo ved lyrikken, så man kunne jo godt præsentere sådan en som Mona Larsens Konkylier, en spændende digtsamling. Nogle vil måske kende hende fra det gamle 80'er-band, det er Halberg Larsen, så nu er det altså også som lyriker, og vi har også en fantastisk digtsamling af Viggo Madsen. Viggo Madsen vil være mange bekendt, en fantastisk digter, han har 50 års digterjubilæum i år, og vi har udgivet hele to digtsamlinger med ham, og han er som altid super veloplagt og fantastisk. Og jeg vil sige, jeg vil fantastisk og entusiastisk, jeg vil nemlig have et interview med Viggo Madsen lige om lidt. Du viste hans haiku-bog, men faktisk har han, han har faktisk udgivet to bøger i den seneste måned på Mellemgaard. Det er jo interessant. Men det er jo på grund af forfatterjubilæet, så skal der virkelig markeres, så der er to meget forskellige bøger, men meget vikuske begge to. Det lyder rigtig godt. Vi finder Viggo Madsen. Tak skal du have, Jens Lorentzen. Mange tak. Og fortsat god messe. Tusind tak, og i lige måde. Og her står jeg med Viggo Madsen, som jo er kendt forfatter og har skrevet en frygtelig masse bøger. Og så holder han 50 års jubilæum i år. Det vil vi først lige festne os ved. Tillykke med jubilæet, Viggo Madsen. Ja tak, det er også helt fantastisk, fordi digtning er den hårdeste sportsgren næst efter professionel boksning. Man får så mange ører til, at det er et mirakel, at man rejser sig igen. Men det gør du hver gang. Det gør jeg hver gang. Det er ligesom en af de her jubildukker der ja, det går ikke op. En rigtig tælletop i der. Det er lige det. Ja, det er altid os. Og det ønsker vi jo, at du gør fremover rigtig mange gange. Men det er rigtigt, jeg synes nok, at man får lidt vel mange på tæven som lyrik, og der er en meget tom krybe, som folk bides om, hva'? Ja, det er fordi folk forstår ikke, at det er en genre i sig selv og i sin egen ret og i sin egen indbegrebethed. Nej, så det er det. Så de tror bare, det skal være udsagn eller bidrag til samfundet. Det skal det ikke. Det skal være noget helt for sig selv. Og jeg kan sige til seerne og til dig, jeg holder meget af dine ting. Jeg synes, de er altid meget listige og meget underfundige og meget spændende. Og hvis man kun vil have noget, der er kedeligt og en til en, så er det ikke dig. Men hvis man vil have noget, man virkelig skal tænke over, så er det vist Viggo Madsen, man skal gå til, tror jeg. Tak skal du have. Tak. Nu har jeg hørt en lille fugl synge. Og det gør en digter altid. En digter, det er en, der hedder små fugle synge. Jeg har hørt en lille fugl synge om, at næste år skal være et stort internationalt haiku-år. Det er jo rigtigt, og der er det jo så, at jeg godt kan afsløre, at Viggo Madsen blandt andet er berømt for at have udgivet, og det var faktisk sammen med mig, at have udgivet det, der hedder Digtergaven, som var 13 måneders dagligt haiku i Dagbladet Information. Ja. Det var i 2006-2007. Kan du huske det, Viggo? Ja, det kan jeg, og det var et
Vi skravede alt, hvad der kunne krybe og gå af danske digtere frem, og fik dem til at bidrage med et digt, haiku, som jo består af 5, 7 og 5 stavelser på forsiden af information deroppe, hvor der selve titlen står, der hvor der plejer at stå, at de var med i frihedskampen, der kom så haiku som en del af frihedskampen. Og haiku er jo stadigvæk en slags åndelig frihedskamp. Det er det. Og haiku er jo de korteste digte, man kan få. Og der er jo en tradition siden 1650 med haiku. Så den er lang, og den er smuk. Så tænk jeg på, Viggo Madsen, kunne du ikke tænke dig at finde et par af dine nyudgivende haiku og læse op for os? Jo, jeg kunne. Jeg har jo tilstabt, at man kan bruge den her, jo strammere form, jo større frirum giver den forfatteren. Så man er fri ved at være bundet. Og det hedder at arbejde med benspænd, og det er jo det, som vi gør, når vi vil lave noget, der er bedre. Ja, netop. Og nu, udover at et digt skal i mine øjne ikke ville noget. Jo mere et digt vil noget, underforstået, vil noget andet end at være et digt. For eksempel redde samfundet, eller redde sjælen, eller redde hvad som helst. Jo mere det vil noget andet end at være lyrik, jo dårligere bliver det som digt. Så bliver det sådan noget. Men et rigtigt digt, det forstår at tage afsæt i den her virkelighed, vi står i, og så svinge sig op og svare igen. Altså et digt, det er noget, der svarer igen, giver igen med samme mønt. Ja, man må nu godt ville noget, når man digter også. Men nu vil jeg meget gerne have, at du læser et par haiku op, ja. Simpelthen, så vi har en smagsprøve på din nyeste bog. Og i mellemtiden, mens du finder dit digte, det gør du nu. Ja, den nyeste bog, den hedder noget med haiku. Det, så vil jeg lige sige, at Viggo Madsen, han har altså udgivet 2 bøger her på det her forlag Mellemgård i den seneste måned. Og det er jo faktisk imponerende, men det er som sagt for at fejre 50-års jubilæet. Ja. Har du fundet noget til os? Jeg har desværre ikke kunne skaffe begge bøger frem, fordi hele min forfatterproduktion siden 1966 står oplistet på bagsiden af den ene bog, som har nogle terninger, der ruller hen over en rød, lyseblå himmel. Den hedder Frit valg på alle hylder. Jeg kan sige, jeg læste i den i går, jeg synes, den er rigtig god. Men lad os nu få nogle haiku, Viggo. Fordi bagpå, der skriver jeg alle de der digte, jeg har lavet. Og jeg har ikke været helt så helt doven, som jeg tror. Men et par haiku, som jo igen skal svare samfundet. Hvis samfundet er ondt ved en, så må man give igen. Ja, kom så. Ja, vi tager en her direkte. Lige fra hjertet, Viggo. Ja. Kom. Årets bestseller. Selvmordsbombning som hobby. Uha. Ja. God til gavebrug. Uha, siger vi herfra. Den var der politisk. Den var det politisk. Fluen på væggen. Den usynlige mand her. Og ånden, som vandrer. Og lad os få et eller to til. Ja, vi tager et til. Op på ørerne. Alting går klart igennem. Nu i stereo. Hallihallo. Tak skal du have, Viggo. Det var rart at høre, og tillykke med dit forfatterjubilæum. 50 år, hvor er det flot. Ja, og desværre kan vi ikke forevise den anden udgivelse her på Mellemgård, hvor hele min liste står oplistet bagpå, for den er, ja, siden i går udsolgt her. Sådan er det med gode ting. Sådan de bliver det, udsolgt. Ja. Så jeg siger meget sjældent. Tak for at være her. Thank you.
Så det er faktisk ikke kun forfattere og fiktion og bogsalg fra hvad hedder det, Busk og Gyldendal og så videre, der er her. Nej, der er også nogle litterære selskaber, og størst af dem er faktisk Jeppe Aakjær-selskabet, som engang var Nordeuropas største, men nu vist er det tredje største, men det er flot under alle omstændigheder. Jeg har formanden Henning Linderoth i ilden her. Ja. Henning, tillykke med bogmessen. Hvordan går det? Det går forrygende godt. Jeg er lige ret der, at vi er altså nummer 2 eller 3 i Europa. Sådan. Sådan der, så er vi på plads. Og det er rigtig flot. Og det er rigtig, rigtig flot, ja. Ja. Og vi er her for at præsentere Aakjær. Og fordi i år er det 150 år siden, at Aakjær blev født. Ah, spændende. Ja. Og det har givet et kolossalt boom. Altså aviserne og TV og alt muligt andet har fået øje på Aakjær, fordi at han har noget helt unikt. Han er den eneste forfatter måske i hele verden, der forener det sociale engagement for mennesker, samtidig med at han beskytter naturen. Og der må vi lige sige til seerne, Jeppe Aakjær er jo for så vidt Danmarks meget, meget store, hvad skal vi kalde det for, husmandsdigter. Den, der ligesom satte ja, den sociale i centrum, hvor det var aller værst for husmændene især. Og det er jo landarbejder, dem der boede på landet. Og så noget Jens Weimann og den slags ting. Ikke? Så han var vanvittigt populær, da han levede og solgte rigtig mange bøger. Og det var især udkants Danmark, og du kommer jo selv fra Jenle nu. Ikke fordi du nødvendigvis bor der, men du er jo direktør for selskabet. Og Jenle, det er jo der, Aakjær boede. Ja. Fortæl os en lille smule om Aakjær og selskabet. Ja. Altså, bare lidt. Altså, selve Jenle blev bygget i 1907. Der flytter han fra København, har boet i København rigtig mange år. Så han kender godt også baggårdene i København osv. Så det er ikke sådan, han ikke kendte det her. Så i 1904, der udgav han den her bog her, det her Vredens Børn. Den skabte vild forargelse i Danmark. Ja. Det var sådan, at der var ikke mindre end 800 artikler, og langt hovedparten var imod Aakjær. Så, så slemt er det ikke. I 1907 der kommer der så et tyende blad, som viste, at det var langt værre end det, Aakjær havde skrevet. Så blev der nedsat en kommission, som ændrede loven, og det er Aakjærs fortjeneste. Men det er også Aakjærs fortjeneste, at man fik stemmeret i 1915, mens man var tyende. Det er helt unikt i Europa, at det ikke skete så tidligt. Det vidste jeg slet ikke. Nej, han var meget, meget langt inde i kvindesats, og var med til at sikre, at kvinder fik stemmeret i 1915 også. Der skylder vi måske også at fortælle, at hans kone var et knaldbegavet, dygtigt menneske. Hun var vist nok arkitekt, eller hvad var hun? Nej, hun var billedskærer. Ja. Hun havde både en tømmeruddannelse og en snedkeruddannelse og billedskærer og tegneuddannelse. Så hun var altid på alle mulige måder. Og så var hun modellerer også for det kongelige. Ja. Og så kunne hun sprog, for hun havde været i London og med på legater. Lige præcis der, hvor hele kvindeoprøret, det kommer i gang. Ja. Og det tager hun med til Danmark og er med til at skabe en kæmpe forening på 160.000 medlemmer for kvinder. Og skaber simpelthen, skal vi sige, kvinderevolution. Og det blev støttet af Aakjær for fuldtryk. Jeg skal lige love for, at det er væsentlige ting, som Aakjær har fingrene i. Ja, det er jo helt aktuelle ting. Ja. Og det andet der er jo også helt aktuelt, at han var så engageret i økologi. Det er jo ikke nogen tilfældighed, at Thise Marie ligger lige præcis ved siden af os. Aha. Nej, og der ligger jo op ad kysten der ved Jente, som ligger 12 km nord for Skive. Der er der fyldt med økologiske landmænd og økologiske producenter osv. Så derfor har Aakjær haft meget, meget stor betydning i dag i vores tankegang om selve økologien. Ja. Og det skriver vi lidt om i den der Heroens Sange. Ja. Han har aldrig skrevet et digt om hvede. Det kan man lige give sig til at overveje lidt, hvorfor han ikke har det. Han går imod kunstgødning allerede i 1921. Hvede har måske heller ikke været helt så sund som visse andre ro, for eksempel. Det er jo pointen. Ja. Det var, at det var sådan, at vi kunne bruge til kager. Det skulle man ikke bruge til almindelig føde. Men hvad er det, vi gør i dag med pizza og med alt muligt andet? Der er for meget hvidt mel. Der er alt for meget hvidt mel i. Ja. Ja. Det er rigtigt. Så det var han allerede med på det tidspunkt. Det skulle vi i hvert fald ikke have i Danmark. Jeg skal jo sige, der hvor I kommer fra, Jenle, og det er jo som sagt i Jylland godt stykke op
nord for... For skibet. Ja, simpelthen. Ja. Der, ja, for det første ligger Jenle jo fantastisk smukt. Det gør det helt. For det andet er det jo vanvittigt smukt indrettet, og det var jo netop... Det var en meget, ja, ja, det er meget dygtige kone. Og hun har fuldstændig forandret det indvendige på Jenle der. Ja. Med billedskæring og meget, meget andet. Hun er dygtig også til metal, for eksempel. Ja. Hun havde sin egen æse, hvor hun kunne støbe forskellige ting i metal. Og det skal man altså bare overse. Det er så fantastisk. Jeg synes, det er også... Nordens smukkeste kunstnerhjem. Jeg synes, det er meget smukt. Også spændende at se hans grav og så videre. Absolut. Det er et meget smukt sted, som vi godt kan anbefale folk at se. Absolut. Det var jo også i høj grad hede landskab og sådan noget, han skrev om, ikke? Ja, jo. Måske skal vi prøve at snakke lidt om den lille vogterdreng her. Ja, ja, ja. Måske vil du fortælle os om ham? Ja, altså det er en hjortdreng her, det. Ja. Og sådan en hjortdreng, han skulle sørge for man havde jo ikke elektricitetshegn, altså hegn. Så derfor var man nødt til at flytte kreaturerne hver dag. Så sådan en dreng, han kom op samtidig med solen. Og så skulle han flytte kreaturerne rundt. Ja. Og Åke kom selv ud at tjene som hjortdreng, som 10-årig. Og de boede jo i karlekammerne. Ja. Det skriver han jo om i den her. Så han er en kong Koltringsknejt, ham der. Ja, lige nøjagtigt. Som er derude på heden. Ja, Jens Doss. Jan Doss. Ja, det er Jens, som ligger, vi snakker om nu. Ja, det er lige, okay, ja. Nej, men det er fordi, Åke var også inspireret. Ja, ja. Jeppe Åke var jo meget inspireret også af Blikker. Ja, så det klar. Og samlede jo alt muligt sammen om Blikker. Så han kendte Blikker ud af ind. Men sådan nogle drenge skriver han om i den her Vredens Børn. Og en anden ting er, at han skrev jo ofte også dialekt. Ja, det gør han. Og vi har nogle fabelagtige dialektfolk på Jenle. Ja. Så det er blandt det, du ser herovre. Jo. Der har vi noget omkring dialekt. Ja. Vi har sådan nogle dialektaftener. Ja. Og der har vi 10 mennesker, der arbejder med dialekten. Ja. Og da han fyldte 60 år, der var der en, der gjorde grin med, at Åke kan nok selv have opfundet sine egne dialektord. Ja, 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 det viser sig så ved forskning, og det har han overhovedet, ikke? Jamen, det var godt. Ja, der er to forskere, der har været på. Blandt andet for Stavsted Center, som er jo vores fornemmeste dialektuniversitet vi tilknytter Aarhus Universitet. Godt. Og de har undersøgt det. Ja. Og det viser sig bare, at det passer ikke. Åke har ikke opfundet nogen som helst ord. De var der alle sammen. Han var smagerdygtig til dialekt, og vidste lige nu ret. Og han er også ked af, at man har forsimplet det danske sprog så meget, som man har. Se, nu ved vi jo allerede her en masse om Åke her. Og der vil jeg jo så opfordre folk til at tage op til Jenle, når de alligevel er i Jylland, og se Åkær Museet. Det er absolut et besøg værd, og der er meget smukt. Rigtig smukt. Henning Lederoth, tak skal du have for et levende og spændende interview. Tusind tak. Og vi har Jussi Adler Olsen i billedet, og han er meget dedikeret i sit arbejde, og det går rigtig godt. Er det rigtig, rigtig rart at stå her nu og signere bøger og møde sine fans? Jamen altså, at møde læserne, det er jo derfor, vi overhovedet skriver. At få deres små kommentarer, det er jo det, der er hele livsnerven og eliksiren ved at skrive videre. Det kan du tro, det er. Det ved jeg også. Jeg har ikke prøvet nær så meget som dig, men en lille smule. Jeg skriver jo selv. Vi skal jo huske en ting, det er, at læserne er faktisk søde. Og de er nødvendige. De er det nødvendigste overhovedet. Ja, det er jo samarbejde. I mine bøger det er et samarbejde. Samarbejde, det består i, at læsernes fantasi er det, der får bøgerne til at leve. Tak skal du have, Jussi Adler Olsen, og tillykke med din kæmpe store succes. Og vi er jo stadig på Bogforum, og det er sådan, at vi jo har interviewet både forfattere og Don Rosa og alt muligt. Men nu er vi kommet til dem, der sælger bøgerne, og vi vil jo gerne vide, hvordan det går. Og vi har sandelig fået chefen for Busk-koncernen. Hun hedder Helle Busk-Fensvig, og hun er lige her. Helle Busk-Fensvig. Hvordan går det med Bogforum og med Busk i dag?
går rigtig godt. Begge dele. Bogforum er jo kulminationen, kan man sige, på alt det, der udkommer her i efteråret. Det er ligesom, kan man sige, starten på julehandlen. Det her alle mødes, det her, hvor bogen bliver fejret, og det går, kan man se også, når man kigger sig rundt omkring, fantastisk. Der er rigtig mange mennesker. Der er rigtig mange mennesker, der stadigvæk er til printbogen, og det er jo altså mest det, det handler om herude. Hos os selv går det rigtig godt, både når vi ikke er her, men også når vi er her. Vi har en meget større stand i år. Vi må simpelthen ikke være her. Så vi har en større stand i år, så vi, har plads til både signeringer og til, at man kan komme til, ja. Når man ikke lige skal have signeret en bog. Så det er rigtig godt. Ja, du sagde signeret en bog. Der har vi jo sandelig Jussi Adler Olsen nu. Det er da i hvert fald en mand, der kan sælge bøger. Det er et af trækplasterne, må man sige. Han har rigtig lange køer. Lige nu er den ved at, ja, som jeg kan se, ved at være lidt kortere. Der har været rigtig lang kø i mere end en halv time til en time nu. Så. Det er en stor succes. Det er det. Hvordan med salget, Helle? Jamen, salget går også rigtig godt. Vi ligger igen bedre end sidste år. Det gør vi hvert år, så det er vi super glade for. Wow. Og det kan man sige, det er jo også med til at statuere, at bogen er her stadigvæk. Og især kan man sige, at de her signeringer er jo noget, der trækker. Så det er jo også nogle af de titler, der sælger rigtig godt. Vi gør jo oftest det, at når nogen har været på scenen, så kommer de her ned bagefter. Og så kommer der et stort publikum med, jo. Det er jo en rigtig god idé. Ja. Helle, du lyder som om, du er meget optimistisk. Vil du være at finde på Forum næste år? Det kan du tro. Det lyder rigtig, rigtig godt. Ja. Og så tænkte jeg på, hvad med fremtiden for buskoncernen? Jamen, den ser vi også lyst på. Altså, vi har jo alle, kan man sige, været gennem nogle hårde år i bogbranchen. Egentlig fordi bogbranchen var lidt presset i forhold til mange nye ting, der skete. Ny lovgivning og priserne blev givet frit, og alle de her bøger blev solgt andre steder. Men jo også detailhandlen generelt efter finanskrisen. Jeg synes, vi er kommet godt igennem, og vi ser ret lyst på det. Og bogen er jo heldigvis kommet for at blive, så det er altså ikke sådan, at den er på vej ud i morgen. Det lyder rigtig, rigtig godt og betryggende. Ja, men jeg vil sige tillykke med succesen. Nej, og jeg håber, at vi vil få rigtig, rigtig boghandlere at tale med i jeres butikker fremover også. Det kan du tro, I vil. Tak skal du have, Helle Busch. Det var rigtig, rigtig godt. Til TV Hovedstaden. Jeg skal bare høre, hvordan det er sådan at slås med en ridder. Det er meget sjovt. Er det smadret skægt? Ja. Hvad så? I fik ham til sidst, hva'? I fik ham til sidst? Hvordan kan det være? I slog ham. I lærte at rådte jer sammen, gjorde I ikke? Jo, det kan man godt sige. Så fik han nogle ordentlige slag, gjorde han? Ja. Han fik en røvfuld. Kan du gå ud og give ham en røvfuld til? Ja. Held og lykke med det. Tak. Au, han er uhyggelig. Hej, hej. Hej, Tine. Thank you.
en såret kriger henne i hjørnet. Dør han, den skrækkelige varulv. Hurra! En gang til. Hip hip! Hurra! Og sidste gang. Hip hip! Hurra! Sådan. Godt gået, Helte. Så giver vi Helte en stor hånd. Hvor var I seje? Må jeg spørge dig ganske kort? Hvordan er det? Er du rollespiller? Eller? Ja, jeg har været rollespiller 15 år. Ja. Ja. Det er skægt, ikke? Væk, ja. Ja. Så, ja. Og du arrangerer det her? Nej, vi er med til at arrangere det sammen med noget, ja, Rollespilsakademiet, ja, ja, som tager ud og laver rollespil, ja, for børn og unge. Ja, ja. Ja. Og hvor mødes I til daglig? Jamen, vi har firma, som hedder Rollespilsakademiet, som laver sådan nogle arrangementer her. Både. Hvor ligger det? Det ligger ude i København. Centrum København. Okay. Det vil sige, der kan man også købe udstyr og sådan noget? Nej, vi sælger ikke udstyr, men vi kan hjælpe folk med, hvis der er nogen, der gerne vil have noget udstyr, så kan vi sagtens pege i den rigtige retning. Hvor godt er dit udstyr? Hvor god er den brynje der? Den er måske næsten rigtig. Det er bare for at se godt ud her. Det gør du også. Det er rigtig metal i hvert fald, ja. Men det er jo bare for, ja. Kostym. Ja, men her fra TV Billeder, så siger vi tak for showet. Tak. Jamen, det var så lidt. Kan jeg have en fortsat god dag? Ja, tak.